Jo, det krumle vi har taget her i AKD, Lord Krum. Nu er der en times tid til at udgive Skopale via tagen. Jeg håber, I er fucking hype på det. Det bliver fucking fedt. Det bliver det svedeste shit ever. Skopale fedt. Fuldstændig... Ja, ubeskriveligt fucking dope bliver det. Det bliver fucking svedet. Det er 8 tracks, 2 interludes. Vi har en banger med featuring Black Poet, legenden fra Queensbridge. Vi har et track featuring vores allesammens elskede MT, Warwick Philippist og Filosof og General Good Guy. Vi har produktioner og super virkelig professionel mixmastering af Joe Strauss. Han har virkelig kælet for de her produktioner, for detaljerne i den efterfølgende. Efter vi har læst dem med noget vokal, har vi brugt hele sessions på at sidde og lave mixet fucking så super nice, som det overhovedet kan være. Jeg håber virkelig, I vil elske den her udgivelse. Der er lagt virkelig meget sjæl og hjerte i det, og det er lidt en afspejling af min sidste, ikke bare det sidste halve år, men hele min historik med psykoser og det her med at være splittet mellem at have din egen sandhed omkring ting og så være stigmatiseret med, at det er bare dig, der er den er galt med. Tjek det ud, mand. Jeg tror, det vil være en interessant oplevelse for dig at lytte. Sved i hiphop, og der er måske mere i det end det også. Peace out. Emil Krum, du, EKD, Epsilon Cup, Delta, Lord Krum, Krum, Leviathan. Peace. Efter mineraler, dadler og rubiner, konkubiner, limousiner, laboratorier, hovedkvarterer, jeres miner og kontorer, boulevarder og alléer, uden tvivl jeg overtager hver kvadrat hektar jeg ser, umuligt bare at stoppe for mig, jeg kan ikke holde mig fra at blære mig på skær, invadere et hvert mental med genial vokal på dope instrumentaler, det krumle via tagen. Superman flyg, min spytte kryptonit, det krumle via tagen, hvad du burde